Jeg hedder René, og jeg er skipper på Sankt Antoni L510 fra Thyborøn. Og det har jeg været i 4 år nu, siden jeg kom fra skipperskole. Min far han sejler også blandt ham, der ejer. Vi er typisk ude at sejle 3-4 dage ad gangen, og det foregår i Nordsøen og Skagerrak, hovedsageligt efter rødspætter. Vi kan have 700-800 kasser i lasten, 25-30 tons. Da vi er 5 mand ombord, der er en maskinmand og en hovmester, og så 2 dæksfolk og mig. Når vi sejler hjemmefra, så hænger bommen ude i kroge ude hver side af skib. Og udlægger de bliver lagt lidt ned for at få stabiliseret skib lidt. Og for at få kæder lidt fra skib også, så det ikke splitter malinger. Og når vi så kommer ud på fiskeplads, typisk 30 mil fra Thyborøn, så smider vi grejer i vand. Og der bliver indtil vi skal hjem igen. Så slæver vi 2 timer og 3 kvarter. Så hiver skipper op igen og kalder på os. Så får vi fat i frelselin og får den puttet på spilkop. Og så hiver vi ellers den ind, så der kommer en cirkel op, og det er samlet ved frelselin. Og der sætter vi en krog i, og så skipper han hiver op for os, så poser kommer til at hænge over pavnen. Så åbner vi poser. Når de er tomme, og vi ryster dem godt, så hiver vi dem ud igen, så vi kan få dem bundet. Og så kører han det ud igen, den side er i gang, for at det ikke skal komme i skrue. Firer han det helt ned over bunden igen, og når det kører ned på bund, det grejer der kører vi for højst 0,5 meter over bund. Fisker vi fra bunden 0,5 meter op med en masse store kæder for at jage rødspætter sammen. Vi kan løfte pavne, så det render ned i midten. Så kører jeg ind, så vi kan få renset ind under bakke. Og få skyld godt, så kører jeg i last. Så har vi sorteringsmaskinen nede i last, så vi sorterer i 4 størrelser af rødspætter. Og det blandede, det er der ikke så meget af, men det blandede, det sorterer vi i hånd. Vi har vægter nede også. Så har vi for nylig fået installeret en kran dernede, så vi ikke selv skal gå og slæve på de kasser, når de skal langt op, for de er oppe i 2,5 meters højde, de øverste. Mange tak, Danny. Også lidt.